foråret er på vej, og når temperaturen er over 7 grader, er det vigtigt at få skiftet til sommerdæk. Det giver et bedre vejgreb, men det giver også en bedre brændstoføkonomi. Det har været en lang og hård vinter med masser af salt og sand på vejene, og det går hårdt over bremserne. Når hjulene alligevel er af bilen, så er det derfor en god idé at få adskilt og renset de bevægelige dele i bremserne og udskiftet eventuelle slidte dele. Her er et eksempel på en medsat bremseskive, som har kørt over en vinterperiode. Når hjulene er afmonteret, så er det en god ting at mærke op, hvor på bilen de har siddet. Det er vigtigt at opbevare sine vinterdæk korrekt. Hjulene stables og sættes lunt og tørt og helst hævet over gulvet. Du kan eventuelt få det værste til at opbevare din hjul på et dækhotel. Så er vi klar til at sætte sommerdæk på bilen, men før vi gør det, så skal dækkenes stand kontrolleres. Det er mønstret i dækket, som dræner vandet fra vejen og sørger for, at bilen ikke er akvaplaner. Den danske lovgivning siger, at dæk skal have en mønsterdybde på mindst 1,6 mm, men FDM anbefaler, at der er mindst 3 mm mønster i dækket. Der er stor forskel på kvaliteten af dæk. Trænger din dæk til at blive udskiftet, så anbefaler vi et godt og sikkert kvalitetsdæk. Når hjulet er monteret, så er det vigtigt, at boltene krydsspændes og at de tilspændes med en momentnøgle. Og husk, at efter 200 km, så skal hjulene spændes efter igen. Så er dæk og bremser i orden, og bilen er klar til foråret.